Er revirbukken lidt for snu? Lok bukken frem med lokkebukken. Lokkebukken er din nye bedste ven på bukkejagten. Lokkebukken har allerede vist sit værd under flere jagter. For eksempel førte den i Sverige til, at jægeren nedlagde den største buk, som var set på reviret, i 11 år. Bukken er senere blevet opmålt til 160 point af Danmarks Jægerforbund. Lokkebukken kan lokke råvildtet helt ind på 5-8 meters afstand, før de opdager, at det ikke er et levende rådyr. Lokkebukken består ikke bare af et enkelt lokkedyr, men 2. Sættet består af en voksen rå og en yngre buk i naturlig størrelse. Bukken er en ung buk, som står med bagenden lidt frem, klar til at komme væk, da vi ikke vil risikere, at en skudbar buk bliver skræmt væk. Bag det simple udseende gemmer der sig mange års arbejde for at kunne skabe din nye bedste ven på bukkejagten. Lokkebukken er lavet i et meget stærkt og slidstærkt plastmateriale, som gør den i stand til at klare vind og vejr. Samtidig er lokkebukken utrolig let og kan uden problemer transporteres i en hånd. Opsættelsen af lokkebukken er nem og tager kun få sekunder, så du hurtigt kan komme på plads i skjulet. Overfladen er en patenteret antireflekterende overflade, kendt fra de amerikanske Real Geese Silhouette lokkegæs. Igennem test har det vist sig, at lokkerådyrene uden denne teknologi ikke fungerer, da der kastes refleksioner fra en ubehandlet overflade. Dette vil skræmme råvildtet i stedet for at lokke det nærmere. Din nye bedste ven på bukkejagten kan findes på lokkebukken.dk, hvor du også kan læse mere om produktet og finde din nærmeste forhandler.